Du har måske hørt det. Forhandlingerne om overenskomster for de offentlige ansatte er brudt sammen. Vi må konstatere, at det var for svært. Vi kommer ikke videre. Vi er kørt fast. Der er et sammenbrud. Forhandlingerne er brudt sammen. Der er tale om, at vi giver op. Vi kan ikke komme videre. Det gælder dem, der er ansat i staten, i kommunerne og i regionerne. I alt 745.000 offentligt ansatte. Men selvom du ikke er offentligt ansat, så er det alligevel værd at høre efter. For sammenbruddet kan ende i en stor konflikt. Og det kan ramme en lang række af de offentlige tilbud, som de fleste af os bruger. For eksempel skoler, børnehaver, plejecentre og mange andre områder. Men hvad sker der så nu? Før en strejke skal de ansatte udsende et strejkevarsel. Strejken kan tidligst begynde en måned efter det. Varslet skal beskrive præcis, hvem der vil nedlægge arbejdet. De offentlige ansatte siger, at ca. 100.000 vil nedlægge arbejdet, og strejken vil kunne begynde først i april. Det er med ca. 16.000 forumedlemmer, som skal i konflikt, 14.000 i kommunerne og 2.000 i regionerne. Arbejdsgiverne kan svare igen med et lockout-varsel. Der sender de ansatte hjem. Måske også dem, der ikke i forvejen er med i strejken. En forhandling handler om at give og tage. Og jeg har indtrykket af, at de faglige organisationer er mest optaget af kun at tage, men ikke at give. Og så er det jo selv sagt ingen forhandlingssituation. Men der er stadig en mulighed for en aftale. Det er der på grund af hende her, forligskvinden. Hun skal forsøge at mægle mellem arbejdsgiverne og lønmodtagerne. Hun kan beslutte, at strejken skal udsættes i først 2 uger, og så 2 uger igen. Hvis hun altså tror på, at man kan nå en aftale. Bliver der lavet en aftale, så skal de offentlige ansatte først stemme om, den er god nok, før den gælder. Og hvis man ikke kan lave en aftale, ja, så har man retning mod en stor konflikt.